Hej, välkommen. Tack. Alexander Muchenberger. Muchenberger. Från Dennis Design Center i Köpenhamn. Ja, og Aarhus også. Vi er sådan baseret 2 steder. Berätta lite, vad gör ni hemma i Köpenhamn, Danmark? Der laver vi alt muligt andet end det her. Okay, ja. Det her det er en designcenter, som meget henvender sig til eventen. Og det der med en event har sådan en event. Det er jo ligesom her i Visby, ikke? Så lander der en konference, og så kører det bare, gadagong. Og det vi meget prøver med det her designcenter, det er at prøve at komme lige et lag under eventen. Det er sådan lidt meta-agtigt snak, ikke? Men sådan lige komme et lag under eventen, og så sige, kan det her konference faktisk give nogle spor efter konferencen? Altså så har vi for eksempel med Dennis Design Center har vi været i Basel til kunstugen dernede i juni. Og der tog vi meget sådan fat i det offentlige rum i Basel. Det bliver jo fuldstændig kurateret. Ja. Det er kun Art Basel, der må bestemme, hvad der er i det offentlige rum i Basel den uge. Der lavede vi en kiosk, og så gav vi møbler ud til folk, som var sådan nogle små kunstværker. Og så begynder folk sådan at selv indrette deres by med kunst. Det ved jeg ikke, om man kan sige, om det var sådan et godt svar, men det er sådan lidt sådan... Var det ute på stan? Hvad? Det var ute på stan då? Det var inde i staden, ja, lige præcis. Sådan en mini-kiosk, ikke? Men altså prøve sådan... at lave den der værksted der i eventen, frem for at eventen bare er sådan en køreklar ting, ikke? Og så skal der ingen problemer, ikke? Ja. Og det gør vi også her. Sådan har taget et lille miniværksted med og prøver at se, er der nogle problemer, ikke? Og så prøver at designe os ud af det, eller komplementere. Så ni jobbar väldigt praktiskt? Meget praktiskt, Alltid praktiskt. Som till exempel här i Visby att de konferensdeltagarna kommer in och prövar och ni kommer tillsammans gör det. Præcis, ikke? Og folk de kommer jo her for at finde ud af, sådan det hedder intensivdagen, ikke? Det lyder ret farligt, ikke? Ja. Folk de kommer med alle deres spørgsmål, ikke? Og deres tanker fra deres museer og fra deres udstillingssteder. Og så prøver vi at lave sådan lidt en... Hvad har ni gjort de her dagarna? Vi har lavet nogle dørstoppere. Ja. Der er mange, der lider af white cube syndrom, sådan, hvor man tænker alt for meget ind i boksen. Ja. Og glemmer at tænke udenfor. Hvad for en relation har jeg til mit lokalområde? Hvad for en relation har jeg rigsudstillingerne til, at vi er her mellem en masse skoler, ikke? Og en masse børn, som det kunne man også godt arbejde lidt med, men nu tabte jeg lige tråden med de spørgsmål. Hvad sagde det? Og det var dørstopperen. Ja, så prøver vi at arbejde lidt med Please Don't Touch, eller Please Yes. Hvad er det? Jamen det er noget, vi ikke helt er færdige med, men det er sådan noget med, det er noget med graffiti. Okay, ja. Som skal blive her, eller? Det ved jeg ikke. Nej. Men i hvert fald gør det så mulighed for folk med graffiti ikke at bruge deres sunde fornuft. Ja. Måske, eller deres usunde fornuft. Nej. Ikke? Men i hvert fald prøve at arbejde lidt med det der Please Don't Touch, eller Yes No, Don't Touch, ikke? Har ni samma diskussion i Danmark eller Köpenhamn om så lagliga väggar och vad man får måla och inte måla? Ja, precis, ikke? Men det... Har ni den her nolltoleransen? Der er nul-tolerance. Meget af den måde, vi arbejder på, er meget på så graffiti-måden. Bare omsat til træ. Hvor vi sådan, nogle af os har gået rundt og tagget en gang. Men det er meget lukket miljø. Ja. Graffiti-miljøet, det har sin... Hvad skal man sige... det taler med sig selv. Ja. Ikke? Og så har vi prøvet at transformere nogle af de sympatiske ting, der er i graffiti-miljøet. Og så sige, jamen det er jo fantastisk, at der man udsmykker en gade, eller man laver et piece, eller man laver de her sådan dekorerer, ikke? Men det har et lukket sprog, og så har vi prøvet at tage nogle af de der ting, så jamen et møbel for eksempel. Hvis det var et tag, jamen, så kommer det flere til gode, eller det er noget, som du kan forstå. Jamen det kan jeg sætte mig på. Sådan, og nogle gange en flade, jamen den kan du ikke altid sådan
Vad har ni för bakgrund i Dennis Design Center? Är det från graffiti-världen? Ja, delvist. Vi har en baggrund, som hedder Bureau Detours, som er et kollektiv i Danmark. Og det er netop opstået også som lidt en modkultur til graffiti-kulturen. Men også en lidt medløber. Der er rigtig mange, der har malet og maler stadigvæk. Og så kommer der flere til, og der er nogle grafikere. Men det er meget graffiti-attituden, og så bare blandet med craftsmanship, altså tømrer og snedker. Ja. Så graffiti-attitude møder craftsmanship. Okay. Ni har en designambulans med også? Ja, det har vi. Ja. Men, og det var faktisk meningen, at det skulle være vores trojanske hest. Ja. Ikke? Men der har simpelthen været så koldt, at vi har trukket indenfor i varmen over til baren. Men vi har en ambulance med, og ja. Ja, det har vi. Nej, men ambulancen, hele vores måde, det er sådan akutmodtagelsen, ikke? Og den har vi rykket indenfor. Den står udenfor her? Den står udenfor og larmer, ikke? Og blinker lidt. Ja. Men selve doktoren, han sidder herovre. Og han kan man fråga? Ja, men han eller hun får man fråga? Ja, der er en han og en hund, ikke? Og du skal selv lige lave din selvdiagnose. Okay. Det er sådan og receptet bliver? Men recepten kan blive, at vi prøver at få dig til at måske bryde dine vaner og tænke lidt anderledes om, hvordan du bruger. Ja, låter härligt. Ja, det her, ikke? Og så prøver vi at bryde det med sådan nogle lidt mentale stikpiller. Og nogle andre måder, man kan... ikke? Ja. Men det er meget med den der fysiske tilgang til det, ikke? Sådan at du kommer ikke kun afsted med en post-it note. Du kommer afsted med en diagnose og så et eller andet intervention, et eller andet du kan... En praktisk? Et eller andet praktisk ting, du kan gøre noget med, ikke?